Kim er forsvundet på 10. år. I hans fravær styrer Jørgen fabrikken med hård hånd. Flere af de ansatte hævder dog, at de har set Kim for nylig. Hvem var det, du så? Ja, folk de kan altså sige lige, hvad de vil. Men jeg er sikker på, at det var Kim, der var vendt tilbage til fabrikken. Jamen, det er jo det, jeg siger, mand. Hun er jo fuldstændig åndssvag. Hun skulle jo indlægges. Det skulle du tage og lave en historie om. Du tror altså ikke på, at hun så Kim den aften? Jamen, hold nu op med alt det vrøvl. Der er jo ikke nogen, der har set Kim. Kim, han er forsvundet, ikke? Lad os nu koncentrere os om det positive ved, at han er væk i stedet for. Jeg kan godt garantere for, at der ikke er sket nogen forbrydelse. For jeg har fået et brev fra ham her, og det fik jeg 3 uger efter, at han var forsvundet. Og hvem ville dog også gøre Kim ondt? Det er en dejlig kage. Desværre kan vi ikke sige, hvorfra brevet blev sendt, da Jørgen har beslaglagt kuverten. Ja, men han har valgt at forsvinde. Han er ikke interesseret i den her virksomhed. Alligevel så vender han tilbage gang på gang til virksomheden. Jamen, det er jo vrøvl. Det er jo opspænd. Det er jo folk, der går og ser syner. Men Jenny Møller siger jo altså, at hun... Jenny Møller, giver ikke at høre mere om Jenny Møller. Om det er rygterne eller Jørgen, der taler sandt, kan kun tiden vise.